derfor kan du stadigvæk godt konvertere dit lån til en lavere obligationsrente. Er du med? Ja. Godt nok vildt med de græske obligationer. Er det? Er finanskrisen slut? Hvem har fået dig til at være med i det her program? Det ved jo ingen noget. Undertaget på det, så kan jeg være så klog. Ej, så bliver jeg rådet. I dagens program er der forbrug og vækst på menuen, og vi undersøger blandt andet, om en grønthandler ved at handle rigeligt hos bageren kan få 100 kroner til at vokse til en storebæltsbro. Huxi og Karen møder en mand, der gør alt for at melde sig ud af bruttonationalproduktet. Og endelig får du svaret på, hvorfor økonomer elsker, når priserne stiger. Jeg har haft det sådan, at jeg var klart den bedste samfundsborger. Ja, også du. Ja, det vil jeg gerne indrømme. Det har jeg sikkert også sagt til dig mange gange. Du har lavet det skidt igennem. Jeg har lavet det. På en venlig, professoragtig måde. Du bruger en masse penge. For mig er det jo godt for samfundet, havde jeg sagt, ikke at bruge nogen penge. Og jeg har en skøn bankrådgiver, der hedder Michael. Og når han ringer og siger, det er Michael, så havler sveden af mig. Jeg føler, at jeg har gjort noget forkert i det her samfund. Jeg mener, at pludselig kan der komme en regning på 3 milliarder fra skattevæsenet. Og det er nok det, hun ringer og siger nu. Ja. Nu kender jeg jo dig, Karen. Ja. Det påvirker dig overhovedet ikke, når du så køber ting. Nej, eller gør ting. Så glemmer jeg det. Så får jeg det hvide snit. Du er jo levemenneske. Men altså, jeg elsker god mad, og jeg elsker alt muligt godt. Og jeg elsker at rejse, og når jeg pludselig finder ud af, at jeg skal ud og rejse, så går jeg ikke ind og spørger nogen, om jeg har penge til det. Jeg lever på min måde, og den hænger ikke sammen med, at der er orden i nogen som helst ting. Nej. Du lever i en måde, hvor der er orden i alting. Ja. Alting. Ja, jamen, det er rigtigt. Stort så har du også orden i økonomien. Ja. Men du ved ikke så meget, du lader som om, du ved en helvedes masse om den. Det har jeg altså afsvedet, at du ikke gør. Væksten. Mulighed for vækst. Bæredygtig vækst. Vi skal vækst. Og vækst. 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 Og Danmark er i vækst. Uden vækst. Og vækst. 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 I fuld vækst. Vækst er utrolig populært. Og har været det til alle tider. Vækst, det måler man med bruttonationalproduktet. Det ved jeg. Men mere ved jeg egentlig ikke. Bruttonationalproduktet, blandt venner kaldet BNP, er et udtryk for det, en nation samlet producerer i løbet af et år. Her i Danmark er det altså lige med værdien af de Lego-klodser, den bacon, designermøbler, fjernsyn osv. vi producerer. Men også værdien af ydelser, som for eksempel undervisning. Danmarks BNP er langt mindre end store lande som Kina og USA's. Men fordeler man BNP per indbygger, er en danskers for eksempel 5 gange så stort som en kinesers. Ved at måle BNP hvert år, kan man se, om der er vækst i økonomien i de enkelte lande. Anna, du er økonom, ja. og jeg er, det vil jeg gerne indrømme, jeg er lidt i tvivl om, hvad en god samfundsborger er. Du mener økonomisk set, eller ja. Generelt? Lys på cyklen, lad være med at slå nogen ihjel, så langt jeg med. Okay. Men sådan økonomisk set, ja. Mener jeg jo, at det er meget godt at være lidt fornuftig. Og hvis jeg var din bankrådgiver, så ville jeg også give dig topkarakter. Ja. Men i krisetider, vi vil gerne skabe vækst, så er privatforbruget altså en af de ting, vi kan tage fat i. Og siger du, at Karen er en bedre samfundsborger end mig? Lige med hensyn til privatforbrug, så må jeg faktisk sige, ja, der er Karen en bedre samfundsborger end dig. Hvis man gerne vil vide noget om vækst og om, hvordan vækst virker, så kan det være en idé at tage ind på Københavns Universitet. Her har de førsteårsstuderende netop vækst på tavlen. Og der er blandt andet mulighed for at stifte bekendtskab med multiplikatoreffekten. En lille ændring i skaber en større ændring i den samlede indkomst. Skal vi lige tage den igen? Jeg tror, jeg er ved at have fat i multiplikatoreffekten nu. Ja. Jeg er glad for formlen. Ja. Men kan du prøve at forklare det på en lidt anden måde, måske? Jo, det kan jeg godt. Så skal du forestille dig en bager og en grønhandler. Ja. De bruger hver 1000 kroner om året hos hinanden. Okay? Mm-hmm. Og de sparer 20% op af deres merindtægter. Ja. Så en dag, der står det i avisen, at grøntsager, de er mega ind. Ja. Det er helt vildt sundt, ja. Og det er rigtig godt. Stærkt, det hele spiller. Det hele spiller. Godt. Så tænker grønthandleren, fuck, hvor nice. Næste år, så kommer indtægterne til at strømme ind fra bageren, fordi han vil jo gerne være sund. Ja. Så grønthandleren, han går hjem til hans kone og siger, Margrethe,
Vi skal hæve vores forbrug. Bare lige i år. Bare lige tage lidt forskud på gårderne for næste år. Ja. Lad os bruge 100 kroner mere over hos bager. Ja. Så han går over og bruger... Og hvad siger Margrethe? Den Margrethe er med på den. Hun er med på den. Hun er med på den. Godt, glemmer den. Nå, det er bare lige have det på plads. Ja, selvfølgelig. Det er familiære. Selvfølgelig. Så de går over og bruger 100 kroner. Eller manden går over og bruger 100 kroner hos bageren. Ja. Så kan man nok forestille dig, at bageren han tænker... Jamen han tænker vel bare... skønt. Jeg tjener flere penge. Og han sparer jo 20% op af hans merindtægter. Og de 80 kroner til års, de skal jo bruges. Selvfølgelig. Så han går over til grønhandlerne og siger, okay, jeg har 80 kroner her, som jeg gerne vil bruge. Glimrende. Så går grønhandleren hen til Margrethe og siger, okay, prøv lige at se, vi havde forventet, at indtægterne steg næste år. Men allerede nu kan vi jo se, at de er begyndt at strømme ind. Jeg har 80 kroner ekstra. Ja. Lad os gøre, som vi altid gør. Spare 20% op, og så gå over og bruge 64 kroner. Afsted med dig, lille far. Afsted med dig, lille far. Så de går over til bageren. Han går over til bageren og bruger 64 kroner. Ja. Så kan du nok forestille dig, at bageren han tænker... Herre Jemini, glæden vil ingen ende tage. Kunne jeg forestille mig, han sagde? Og som altid, så sparer han jo 20% op. Ja. Og så går han over og bruger 51,2 kroner. Ja. Hos grønhandleren. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Det er meget stringent. Ja, jo, det, der skal være styr på det, det synes jeg er en glimrende, selv for en bager. Præcis. Grønhandleren, nu han kan ikke få armene ned. Okay, Margrethe, vi havde regnet med næste år, at indtægterne ville begynde at få os ind, men nu har vi fået 51,2 kroner mere. Ja. Vores indkomst er steget endnu en gang. Margrethe, hun er faktisk ikke færdig med det sidste stykke, før hun siger, vi sparer 20% op, og så køber vi mere kage. Og så går over og bruger 40,96 kroner hos bager. Ja. Så de smutter over til... Han smutter over til grønhandleren. Til bageren, undskyld. Han smutter over til bageren, og bageren tænker... Nu stopper det her. Og han holder vel en fest for bagerjomfruen, og alle klapper. Præcis. Det er jo vidunderligt, det her. Det bliver bare ved. Mm-hmm. Og det bliver bedre og bedre og bedre. Ja, altså allerede efter 20 indbyrdes handler, så er den samlede indkomst for bageren og grønhandleren steget med 500 kroner. Næsten 500 kroner. Mm-hmm. Så vi har, at 100 kroner, som den ene hævede sit forbrug med, blev til 500 kroner af stigning af samlet indkomst i samfundet. Det er multiplikatoreffekten. Det er jo også nærmest en form for magi. Ja. Altså, det er jo fantastisk. Trylleri. Men, hvad har det så med virkeligheden at gøre? Ja, okay. Så kan man forestille sig for eksempel, at staten den går ud og bruger 100 milliarder på at bygge en bro. Det skaber arbejde til en masse ansatte. De ansatte de løber så ud og bruger nogle flere penge hos bager og grønhandlere. De bager og grønhandlere løber så ud og bruger nogle flere penge hos elektronikforhandlere osv. osv. Så en investering på 100 milliarder bliver til 500 milliarder større BNP for Danmark. Det vil være sådan, man blæser det op. Ja. Men. Men. Jeg tænkte nok, der var et men. Ja. Altså det her, det er jo det, er det, som vi økonomer kalder for kortsigtsøkonomi. På lang sigt, så kommer det her kun til at være en lille boble, der har været opad, som der så vil gå nedad og opad og nedad. Det er efterspørgselen, der skaber fluktuationer. Jeg tænker nok, der er slagt noget under. På lang sigt, der har vi... At og på lang sigt, der gør det ikke rigtig nogen forskel. Okay. Lad os prøve at gå tilbage til bager og grønhandleren, ikke? Ja. Oprindeligt så brugte de hver 1000 kroner hos den anden. Ja. 100 grøntsager købte den ene hos den anden, og den anden fik 100 brød. Ja. Det var ligesom det, de forbrugte. Og det forbrug havde de jo valgt ud fra sådan en betragtning om, hvor meget gider jeg arbejde, og hvor sulten er jeg. Jo mere de bytter, jo mere skal de arbejde. Mm-hmm. Så det er sådan et trade-off, de står imellem. Jamen så lige pludselig en dag, så går det op for bageren og grønhandleren. Okay, nu får vi godt nok... 120 brød og grøntsager hos hinanden hvert år. Men vi arbejder også langt mere, end vi gider. Så går grønhandleren hjem til mig. Bageren har lidt en affære. Så går grønhandleren hjem til Margrethe og siger, det her pis, det gider jeg altså ikke mere. Nu hæver vi prisen, jeg gider ikke arbejde så meget. Bageren fuldstændig oprørt over, at prisen er blevet hævet. Selvfølgelig. Han hæver også prisen. Lige pludselig så har vi, at
deres forbrug faktisk måske falder ned under, hvad de egentlig gerne vil have. Så nu køber de måske kun 90 grøntsager og 90 brød hos hinanden. Fordi det er blevet dyrt? Fordi det er blevet dyrt. Det er det, der sker på lang sigt. Der hæver de priserne. Så en dag, der går det op for dem, okay, jeg vil egentlig gerne arbejde lidt mere, så de sænker priserne. Så kommer man tilbage til en ligevægt, hvor man måske køber 120 hos hinanden igen osv. Og det, man ligesom kan lægge mærke til, det er, at der kommer sådan en bølge, sådan en konjunktur, som der kører rundt om det, vi kalder en trend på de her 100 brød og 100 grøntsager hos hinanden. Det er det, der sker på lang sigt. På lang sigt, der er det eneste, der betyder noget for hvor meget de forbruger. Det er, hvor meget de reelt kan producere, og hvor meget de arbejder, hvor god en uddannelse de har, hvor god en bagemaskine de har. Alle de ting, der egentlig intuitivt betyder noget for, hvor meget man forbruger, det er også bare det, der gælder på lang sigt. Efterspørgsel, det er kun et kortsigtsfænomen. Ligesom Margrethe. Ja, hun blev droppet. Stakkels dame. Stakkels dame. Altså. Hvis økonomien er nede, så skal ansvarlige politikere forsøge at understøtte den op mod trenden. Og på samme måde, hvis der er gang i den vilde forbrugsfest, så skal de ansvarlige politikere prøve at lægge en dæmper på ned mod trenden. Og det vil en ansvarlig regering selvfølgelig også gøre. Også selvom de har en vis interesse i, at festen er god den dag, de skal på genvalg. Selvfølgelig. Det går ufatteligt godt, men jeg vil godt gå lidt længere og konstatere. Det går bedre end ufatteligt godt. Jeg kan forstå, at det ikke nødvendigvis er bedst at være sådan, som jeg er. Og det har jeg jo troet. Så du må have fået et chok? Jamen, det er et forfærdeligt chok. Jeg køber også nogle ting engang. Nogle gange køber jeg også nogle store ting. Hvad er det? Det største, du har købt, det er et helt franskbrød i stedet for et halvt. Jeg har købt en altan til 100.000 kroner. Ja, dem havde du kontakt til at betale. Ja, det er jo fordi, jeg spinker og sparer. Og det er jo klart, at når man forbruger, så er der folk, der kommer i arbejde. Ja, jamen, det. Jeg elsker at gå på restauranter, det indrømmer jeg allerede, men ikke de dyre. Men der, jeg opretholder nogle tjenere og nogle kokke. Ja. Altså, der er der gang i det, når man går ud og gør nogle ting. Ja, jamen, det er rigtigt. Ja. Du sidder bare derhjemme på din altan. Jo, men hvis alle var sådan nogle spenderbukser som dig, så ville det ville jo heller ikke gå. Der er også nødt til at være sådan nogle ligesom mig. Men hvis folk sætter sig ind og bliver bange, ja, og ikke får en altan, før de har 100.000 i kasse, så har de jo heller ikke noget sjovt liv. Og så det afføder, at du bliver endnu mere bange, og du sidder endnu mere derhjemme, og du slet ikke bruger nogen penge. Og der vil jeg så bare lige sige. Og så går hele samfundet i stå. Altså, der må jeg indrømme, at Karen, hun har faktisk ret. Det er med til at skabe vækst. Antyder du nu, at Karen ved, hvad hun taler om? Nej. Altså, siger du, at Karen er en god økonom? Nej, jeg siger, at det, hun gør, er faktisk rigtigt. Der har hun lige fat i den lange ende der. En gang imellem må der også være brug for nogen som mig. Nogle lidt forsigtige. Ja, det er der også. Især når der er kommet gang i væksten, og der virkelig er kul på kæderne, så er det smadret godt med dit mådehold. Der kommer jeg. Der kommer min tomme vogn og jeg. Din tid skal nok komme. Tjek den derovre. At det er forbrugere i spenderbukser, der er bedst for økonomien, gælder altså i en krisetid. Men er det virkelig sundt at sætte yderligere skub på en brug- og smid-væk-kultur? Hun har altså gjort det rigtig godt. Tid og ressourcer koster penge. Under industrialiseringen er vi blevet bedre og bedre til at skaffe ressourcer billigt. Samtidig har vi konstant prøvet at spare tid. Men nu er nogle af jordens ressourcer imidlertid ved at slippe op. Derfor bliver de dyrere. Spørgsmålet er, om vi er nået til et punkt, hvor det bedre kan betale sig at genbruge ressourcer. Er det dig, vi skal mødes med? Ja, det er jeg. Dag, jeg hedder Karen. Det er Sten. Sten bor i andelsforeningen Friland. Han er efter eget udsagn en økologisk ildsjæl. Fedt! Jeg kunne også godt have været spande på universitetet, for det er sags skyld. Andre vil måske kalde ham en hippie, men Sten er også en alternativ entreprenør. Ja, altså jeg er på Friland. Alle de prøver på dag mor at uforme andet liv, ja, og være gældfri og affaldsfri. Gældfri og affaldsfri? Ja. Uden at tænke på, at vi bryder hele samfundet ned. Nej, vi bygger sgu op der. Sten er ved at bygge en halmelementfabrik. En fabrik, som han mener vil revolutionere byggebranchen. Og ikke mindst redde verden. Sten er således også en relativt ambitiøs mand. Vil du godt langsomt fortælle, hvordan du laver de halme ting? Det vil jeg gerne. Langsomt? Jeg har en presser, en traktor og en presser. Der presser så halm i de her størrelser. De er 50 cm tyk, 80 cm bred, 2,5 meter lang. Det betyder, at du har væghøjden i 2,5 meter med det samme. Væghøjden? Væghøjden. Altså vægen. Ja. En væg. Det er fordi Karen er fra Sjælland. Hun forstår ikke. Og det er der mange andre, der er. Jeg skal nok over. Det er fint. De blev lagt ned, lagt på et samlebord. Og der blev de så pudset både nedenunder og ovenpå.
og så bliver koblet en såkaldt bundrem og toprem på i træ. Og det betyder, at du kan lave hele vejen, så sætte op på en lastbil, køre ud og sætte på fundament. Helt ærligt. Ja. Der er en masse mennesker, der lever af det, du nedlægger. Samfundsmæssigt. Ja, ja, jamen, der kommer jo nyt. Så du gør en masse mennesker arbejdsløse. Ja, ja, det er sgu helt fint. Fabrikker bliver lukket. Jamen, fred være med. Fordi vi er nødt til at lægge om jo. Du kan sgu da fortsætte i samme spor. Det er fuldstændig hul i hovedet. Du kan fortsætte med at bare sprøjte beton ud og stål. For samfundet at skulle betale til alle de mennesker, der mister deres arbejde. Jamen, de får sgu da noget andet arbejde. Fantastisk. Er det dit hus? Det er mit hus der, ja. Nå, her er grøntsagerne. Det, du står på her, det er et rensningsanlæg. Nå, for satan. Ja. Det vil sige, alt mit spildevand, det kommer indfra. Også for igennem toilet. Trækstank. Yes, det hele. Ja. Der er sådan små sko på. Ja. Lugter det ikke? Ad. Det er, kan du lugte? Ad. Kan du lugte? Ja. Det kan du da ikke. Jeg kan også det kan du sgu da. Det er sgu da rent skærperi. Du kan lugte den dybt. Karl, her holder jeg med sten. Nu skæver du dig. Ja, det er toilettet, der løber ud der. Jeg stod i min flåde ballerskole. Jamen, tag nummer ro. Det er, nummer ro. Nu er du psykosomatisk. Jeg er ikke psykosomatisk, men jeg kan da ikke lige stå oppe i den mands affald fra sit eget væske. Jamen, det er jord imellem. Der er gravet hul her på en meter. Spildvand, normalt, det lugter nemlig. Men det øjeblik, at det danske metangasser, de skal herop igennem. Og der bliver de spaltet, der kommer ilt til. Hvad dyrker du så? Jeg bare dyrker tomater, agurker, peber, aubergine, ja, spinat, salat, broccoli, spidskål, fingre, vin, nektariner. Nu går vi så hen og går væk fra denne fantastiske opfindelse. Hvor mange penge sparer samfundet ved, du har lavet dit eget afløb? I stedet for at bruge penge på et rensningsanlæg, og hver år betale også en spildevandsudledning og forurene naturen, så her for det produktionsanlæg, det bliver brugt til at producere. Men vil du synes, vi alle sammen skulle have sådan et lokum? Ej, det, det må I selv finde ud af. Hvad laver den her pind? Jamen, der viser bare, hvor meget vand det er her. Nå, nå, okay. Altså, så når du kommer hen til efterår, så er den dernede, så er den tom. Åh, stop! Så er den tom. Kan det tunge, det er ikke her. Jeg kan producere ud af mit eget affald, der kan jeg producere, hvad jeg svarer til, 400-500 kilo grøntsager og frugt om året. Jeg vil da ikke kunne lide at spise det grøntsager. Jeg bor i fjerdsal. Jeg har jo ikke plads til at lave sådan noget her. Jamen, hvad gør du så nu? I vasker bare hen og hælder ud i lokum, og så det er nogle andre, der ordner. I ikke skal ansvar for. Det er det. Det her, det er et udviklingsprojekt, hvor at jeg kan vise, at med ganske simple midler kan producere fødevarer ud af spildevand. Husk at vaske hænder, inden du spiser. Nej. Bliver der ikke noget af. Kære venner, det er sådan, det er lavet her. Om 20 år, der er det virkelighed. Ja, det er endnu at drømme. Det er en nødvendighed. Okay, skal vi ikke gå ind og se, hvordan du bor? Ja. Sten, den produktion, du skaber herude, ja. Kan man måle den? Nej, for eksempel, vi har bruttonationale produkter. Ja, for eksempel. Når du selv udnytter dit spildevand, for eksempel til egen produktion, ja. Jamen, der kommer ingen penge rundt. Det vil sige, at bruttonationale produkter, det falder. Ja. Når at lave det med halmen, jamen det, jo, det vil også sige, at bruttonationale produkter falder. Så det, du siger, er bare, at BNP er en forkert måleenhed? Fuldstændig. Fordi der opfordrer bare til, at desto mere vi laver og skidt og lort, altså desto flere, der kører galt på vejen, og desto mere bliver ødelagt, desto mere stiger brugt. Så den er unuanceret. Vi har et problem med ressourcer. Det her, det er et inspirationssted, og det gerne inspirere. For jeg tror, der er mange måder at løse det her på. Men det, der er vigtigt, det er, at man begynder at forholde sig til problemerne. Altså, man forholder sig jo til problemer nu. Men løser jo nogle problemer, at man vil bare have penge. Jeg har fuldstændig ret i det. Vi taler om det, men vi gør ikke noget. Nej, vi kaster ansvaret for os og lægger ud i stat og marked. Og forurener som enige. Jeg tror, at det er stat og marked, der skal løse alle problemer. Det kan de ikke. De kan ikke løse menneskelige problemer. De kan ikke løse ressourcemæssige problemer. Så der er du, der de opererer kun med én ting, det er penge. Altså, det er en holdningsændring. Ja, simpelthen. Meget mere end det er. Meget mere end det økonomi. Det er det, der er vigtigt. Der. Det er, hvad fanden vil vi med det her liv? Hvad vil vi med det her samfund? Hvad vil vi med den natur? Når vi så har fået nogle svar på det, som peger 100 år frem, så kan vi begynde at snakke om, hvad retter vi økonomien ind til det. Men i øjeblikket, der snakker man økonomi, og man snakker 2-3 år frem. Det er så kort sigtet, at det gør ondt. Væksten. Mulighed for vækst. Bæredygtig vækst. Vi skal vækst. Og vækst. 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 Ja, Danmark er i vækst. Uden vækst. Og vækst. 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 I fuld vækst. Jeg vil gerne leve ligesom Sten. Men der er bare et problem. Jeg orker ikke rigtigt. Og jeg ved, at Karen slet ikke orker. Nu skal det ikke lyde sådan, at vi er decideret imod forandring. Karen og jeg ville blive meget glade, hvis nogle af jer andre ændrede adfærd. Vi har indkaldt en gruppe forsøgspersoner til et eksperiment for at undersøge købelysten under prisfald og prisstigninger. Deltagerne får at vide, at de skal blive i forsøgslokalet. De får udleveret hver 50 kroner, som de kan bruge i den bod med kold saft, vi har stillet op. Der er varmt i forsøgslokalet, og nu skruer vi yderligere op for varmen. Deltagerne i eksperimentet sveder og er tørstige.
om lidt åbner boden der. Vi sætter straks prisen en krone ned og spreder samtidig et rygte blandt testpersonerne om, at prisen vil falde til det halve inden for kort tid. Og vi venter og ser, hvad der sker. Hvorfor køber du ikke saft? Prisen er jo lige blevet sat ned. Ja, jeg ved godt, men jeg venter lidt. Ja, det bliver billigere. Nu forsøger vi det modsatte. Vi sætter prisen op og lader rygter florere om, at prisen på saft vil stige yderligere om kort tid. Med udsigt til prisstigninger går salget pludselig strygende. Så købte du noget saft? Ja. Jamen, jeg følte bare, at du nåede at skulle slå til. Jeg var bare så utroligt tørstig, altså. Og jeg følte bare, at prisen var rigtig nu. Huxi? Damon, jeg ved, at når du står nede i dit supermarked, og priserne er faldet lidt siden i går, så bliver du ked af det. Hvorfor? Fordi jeg er økonom. Det ved jeg, men jeg spørger igen. Hvorfor? Det blev billigere. For økonomer er deflation, altså prisfald, noget af det farligste for økonomien. Og det er det af to grunde primært. For det første, fordi det får folk til at udskyde deres forbrug. Og for det andet, fordi det bliver dyrere at låne penge i banken. Ja, men hvad er der sket med det? Lad os tage det første først. Jeg ved tilfældigvis, at du meget gerne vil have den her vaskemaskine. Den står du og mangler. Det er fuldstændig korrekt. Ja, du er lidt snavset for tiden, og det... Jeg ved det. Ja, det, men det, ja, det lader vi ligge. Vi træder ikke i det. Lad os lave et diagram. På den her akse har vi prisen på vaskemaskinen. På den her akse måler vi tid, altså antal måneder. Ja. Ja, Huxi? Hvor blev vaskemaskinen af? Jamen, den har vi heroppe. Nå ja. Kan vi sætte den derovre også? Skal jeg kigge to steder? Det kan sagtens. Sådan der. Ja, super. Fint. Godt. I dag koster vaskemaskinen altså 4.000 kroner. Ja. Men fordi der er generelle prisfald i samfundet, forventer du, at om en måned koster den 2.000 kroner. Ja. Om to måneder måske 1.000 kroner. Ja. Ja. Hvorfor forventer jeg det? Fordi du har været nede i dit supermarked og set, at priserne falder for hver dag, der går. Og så forventer du også, at priserne vil falde på vaskemaskinen. Spørgsmålet er nu, hvornår vil du købe vaskemaskinen? Vil du gøre det i dag, eller vil du udskyde købet? Ej, jeg kan godt. Jeg er ikke sart med snavs. Jeg venter. Ej, det kan jeg se. Jeg venter. Ja. Han skyder. Nej, han venter. Og så skyder han! Ej, han venter! Nej, godt. Du venter. Men hvis alle gør det samme som dig, ja, så får vaskemaskinproducenten jo ikke nogen indtægt i den periode. Og på et tidspunkt, så bliver han nødt til at dreje nøglen om, for han skal jo stadigvæk betale løn til sine medarbejdere, han skal betale af på den gæld, han har osv. Og så er vi inde i en ond spiral, for de fyrede medarbejdere, de får ingen løn. Det vil sige, at de kan ikke efterspørge lige så mange varer, som de kunne tidligere. Efterspørgselen i samfundet falder. Der er færre til at købe varerne. Producenterne får ikke nogen indtjening. Vi får det modsatte af vækst. Vi får øget arbejdsløshed. Vi får lavere priser. Og sådan kører det bare i ring og i ring og i ring. Deflation er noget af det farligste, vi kan have i samfundet. Ja, og? Det kan jeg godt høre. Men nu lyder det bare, som om det hele er min skyld, fordi jeg skulle have en vaskemaskine og godt lige ville spare nogle penge. Jamen, det er ikke din skyld, Huxi. Det er politikerne og Nationalbanken, der skal sørge for, at der er forhold i samfundet, der gør, at vi ikke har deflation. Den anden grund til, at deflation kan være farligt, det er, at det gør det dyrere at låne penge til f.eks. forbrug og investeringer. Lad os lave et lille regnestykke. Forestil dig, at du vil låne 1 million kroner i banken, og at den årlige nominelle rente er 5%. Hvor meget kommer lånet så til at koste på et år? Den nominelle rente er den rente, der står på dit lånebevis. Okay. Ja, Huxi, du markerer. Jeg markerer ikke. Åh, det gør du. 1 million, 5%, jamen, det er 50.000. Det er nemlig rigtigt, ja. 50.000 kroner. Okay. Hvis nu der er inflation i samfundet, så kan du købe færre varer for 1 million kroner om et år, end du kan gøre i dag, fordi priserne stiger. Så 2% inflation, 30.000 kroner i realrente. Ja. Det vil så sige, hvis inflationen er 5, ja, så er det gratis at låne penge. Så er det nemlig gratis at låne penge, så er realrenten 0.
Men hvis der er deflation på 2%, hvad vil lånet så koste? Altså 70.000. 70.000 kroner, fordi realrenten dermed vil være 7%. Ja. Det er nemlig rigtigt. Hvis der er deflation i samfundet, bliver det altså dyrere for dig at låne penge til investeringer og til forbrug osv. Så tror jeg bare ikke, jeg vil låne noget. Nej, og det kan være farligt, fordi hvis... Ja, okay. Det hele er farligt nu. Jamen, alt er, deflation er virkelig farligt. For eksempel en virksomhed, der skal købe nyt maskineri og vedligeholde det, de allerede har. Det bliver dyrt, hvis de skal gå ud og lånefinansiere det. Så vil de måske holde tilbage med at lave nødvendige investeringer. Det betyder, at der måske er mennesker, der bliver fyret. Og så er vi inde i den samme onde spiral, som vi var inde i lige før. Ja. Jeg synes, det er meget nemt at komme ind i den der onde spiral. Ja, deflation er meget, meget farligt. Ja, det skal det ødelægger vækst. Ja. Men I kan heller ikke lide for meget inflation? Nej, for meget inflation, det kan også være meget, meget farligt for samfundet. For så udhuler det indkomsterne. Din løn var ikke det værd, som du troede, den ville være værd. For eksempel den amerikanske centralbank har som mål i år at ramme 2% i inflation. Og den europæiske centralbank har som mål at holde inflationen på maks 2%. Men altså, du vil sagtens kunne finde økonomer, der siger, at hvis vi er oppe i en inflation på omkring 2,5-3%, at det vil være meget farligt. Altså, 2% er godt. 2,5% er meget farligt. Dydens smalle sti er godt nok smal. Ja, og der er en sidste god grund til, at 2% er et fornuftigt mål for inflationen. Det giver nemlig centralbanken en mulighed for at agere, hvis nu økonomien bliver udsat for et negativt stød, og vi kommer ind i en krise. Så kan de typisk reagere ved at sænke renterne. Ja, Huxi? Det vil altså sige, når jeg går ned i mit supermarked i morgen, hvis jeg så ser, at priserne er steget en lille smule, så skal jeg faktisk være en glad dreng. Ja, det er rigtigt. Dygtig elev. Altså, vækst er godt, og det er det altid. Selv hvis der kommer et kæmpe skybrud, oversvømmer hele hovedstaden og ødelægger for milliarder, så er det stadig godt. For så kommer vi til lommerne. Vi burde faktisk stå og klappe. Især hvis vi er midt i en krisetid. Men alvorligt talt, jeg har lært, at i en krisetid, der er der virkelig brug for sådan nogen som Karen. Og faktisk gerne mange af dem. Men jeg vil også godt bare lige sige, at når krisen så er slut, og bliver der altså også brug for sådan nogen som mig igen. Men Anna, det er jo sådan set en appellerende tanke, at hvis man vil gøre noget godt for sine medmennesker, for samfundet, ja, så skal man sådan set bare købe noget dyrt til sig selv. Ja, præcis. Tag begge to. Begge to? For samfundets skyld. Det går mere og mere op for mig, at du er en fremragende samfundsborger. Ja. Du forholder virkelig mange. Jeg vil gerne have lidt tak. Men du, det kan du sange for mig. Men jeg håber også, at dronningen ser med og sender en form for, for tak. Jeg vil stadig godt vide, hvorfor det er godt, at mænd bliver dyre. Hør, prøv at høre. Jeg gider ikke godt bare lade mig være. Hør lige her. Her er en tier. Værsgo. Stik sig af med. En tier? Ja, en tier. Og hvis du nu så lader multiplikatoreffekten virke lidt, så har du snart en 50'er. Du har slet ikke hørt efter. Nej, stik så af med dig. Kom nu. Stik. Lad nu være.